Hey, hey, allesammen, det er den mandiel her, og velkommen til et nyt random gaming-afsnit. I dag skal vi prøve spillet, der hedder Subnautica. Det er blevet anbefalet til mig af flere i mine kommentarer, så jeg tænkte, nu giver vi det et skud. Det har været et spil, jeg har kunne tænke mig at prøve alligevel, så lad os da prøve at se, om det er ganske underholdende, eller hvad det er. Jeg kan se, at man kan spille Freedom. Jeg går ud fra, det er sådan lidt creative mode. Så er der survival mode, som er det, jeg vil prøve. Og så er der hardcore. Hardcore, det bliver jeg nok aldrig i nogen spil. Så lad os bare tage en survival. Yes, nu sker der noget her. Jeg tror, det er en lille intro. Jeg er lige stille, mens vi ser den. Så skal jeg nok kommentere på den bagefter. The Aurora was one such vessel. During its descent, the Aurora was struck by a mysterious energy pulse, resulting in catastrophic hull failure. A single life pod jettisoned prior to impact. You were in that life pod. Nå, okay. Det var så ikke så meget. Noget med, at vi styrte ned eller sådan et eller andet. Jeg hørte ikke sådan rigtigt efter. Jeg regnede med, at der ville komme nogle fede billeder. Så jeg vidste ikke lige, hvad jeg skulle forvente. Ja, lige nu er vi nede i en... Jeg hørte noget med en lifepod. Det må næsten være den, vi er i nu. Hvad har vi her? Der er vi en lille stol herovre. Hvad har vi her? En stol? Ja, okay. Det er jo lavepiven, det her. Her kan man exit... Det er en exit escape pod. Okay. Og der kan vi klatre op. Er der ikke nogen ressourcer eller et eller andet, vi kan samle? Okay, der klatrer vi ovenpå her. Ah, vi kan se. Det er det der rumskib, vi styrte ned med. Og det her, det er escape podden. Så er vi nede under her. Hold da op. Wow, det ser godt nok flot ud, det her, hva'? Er der jo vimmer, det ser flot ud. Men er der, kan vi samle noget? Nej, det ved jeg ikke. Ja, der får vi nogle svampe her. Fedt. Så kan vi da i hvert fald blive lidt i godt humør, ikke? Lidt halvskæv, eller hvad man siger. Ah, sådan skal det heller ikke være. Men... Okay, vi kan åbne en tab. Lad os lige stille os herover. Det kan være, vi kan stå lidt. Der står, hvis jeg trykker tab. Sker der noget? Kan jeg stå her uden at... Altså, kan du ikke stå op, lille ven? Jo, her kan du være sådan lidt. Yes. Tag tabben her. Okay, det er simpelthen syresvampe, vi har fundet her. Okay. Lad os se her. Journal. Der kan vi... En construction kan vi lave. Jeg ved ikke lige, hvordan der står Build Vehicles. Ja, det er et godt spørgsmål. Det er et godt spørgsmål, hvad der skal ske her. Hvad er det? Hvad er det der? Kom her, fisk. Kom her. Okay, og hvad har vi herover? Nogle flere svampe. Men jeg synes ligesom, jeg har nok svampe. Jeg tror, jeg går tilbage i den der escape pod. Der må der være noget derinde. Måske en guide til, hvordan man gør det her. Okay, vi er oppe i den her igen. Er der... Der kan vi åbne den der. Er der noget derinde? Nej, det er der ikke. Hvad med den der? Kan vi ikke få nogle af de ting, der er herinde? Der må der være et eller andet, vi kan bruge. Skal det ikke bare være rigtigt, det her? Der er noget der. Resources. Materials. Det har vi ikke noget af. Electronics. Battery. Survival. Water. Personal. Equipment. Hallo? Kunne der ikke lige være et eller andet, der kunne fortælle os, hvad vi skulle her? Jeg er godt klar, at vi skal overleve. Så meget er jeg med, så dum er jeg heller ikke. Vel? Ej, det er rigtigt nok. Den der, kan vi trykke på den? Nej, det kan vi ikke. Warning. Hvad står der herover? Power cell. Okay. Men altså... Helt ærlig, jeg kan da ikke bare sende mig ned i vandet, og så forvente, at jeg regner det hele ud selv. Men det kan da godt være, at vi bare skal svømme herned og så se. Vi har ikke noget på hotbaren. Ingenting på hotbaren, og vi har nogle svampe. Jeg ved ikke, hvor langt vi kommer med de svampe der. Der er en kæmpe svamp. Hvad er det, vi har her? Break limestone. Okay, der fik vi noget limestone, tror jeg. Hvad med den der? Ja. Så har vi limestone. Jeg ved ikke, hvad vi kan bruge det til. Men det skal nok blive godt. Okay, kom. Smør op en gang. Emergency.
10 seconds of oxygen remaining. Tak for det, skatter. Oha. Ja. Men jeg skal lige have nogle flere sten jo. Jeg skal jo bruge dem til et eller andet. Det kan være, jeg kan... Hvad er det? En fisk. Det kan være, at vi kan bruge de der sten til måske at bygge et lille fort oven på den der escape pod. Så kan vi bygge et lille stenfort i stedet for sandfort, så bliver... Hvad er det? Jeg har ingen anelse om, så hvad der er sket. Jeg prøver her at sidde og underholde, og så bliver jeg overfaldet af et eller andet, der bare går amok. Okay. Det er ikke så godt, det er ikke så godt. Men indtil videre er det da et meget cool spil. Jeg klager dig bestemt. Ja, jeg prøver jo. Jeg prøver jo ikke. Nu skal du lige lade mig prøve en gang lidt mere. Altså, resources. Okay, vi kan lave noget titanium, kan vi lave. Nice, prøv at se det der. Så smider man de der sten ind, eller et eller andet ind. Så får vi noget titanium. Jeg ved ikke, hvad vi kan bruge det der titanium til. Men det kan være, vi kan bygge nogle med... Hvad står der her? Det kan jeg sgu ikke se. Det kan være, vi kan bruge det til et eller andet fancy noget. Vi kan lave en pipe. Det bliver lidt ligeglad med, at vi måske hellere have nogle andre ting. Måske noget mad, eller det kan vi nok ikke kan nok ikke lave mad. Men det kunne da være sjovt med et eller andet. Der er nogle tools, en flare, en kniv, flashlight, builder, welder. Jeg tror simpelthen bare, vi skal ned. Men I kan godt se, at vi har noget, der er på 30%. Jeg ved ikke, om det er mad, eller hvad det er. Kan jeg gå ind i mit inventory? Det kunne jeg nok godt her. Okay, nu kan vi bygge noget her. Herind. Lad os se. En T-corridor, en hatch, X-corridor, fabricator. Det er sådan en, vi har. Vi har sådan en. Det er et foundation, det der. Kan vi bygge den? Det kan vi måske ikke. Gør nu. Den her, kan vi gøre noget med den? Nu smed jeg den. Det var slet ikke det, jeg ville. Switch container. Okay. Nej. Hvad med de her? Kan vi ikke gøre noget med dem? Der står jo noget med noget titanium. Build first. Okay. Det ved jeg ikke, hvordan jeg gør. Jeg tager min svamp tilbage. Nu skal det heller ikke være, at jeg ikke må have min svamp i hvert fald. Jeg skal da have min svamp. Jeg skal da have den. Det skal jeg da have. Jeg ved ikke, hvad jeg skal bruge den til. Men jeg skal have den. Jeg skal have den svamp. Okay. Nå, der må være nogle flere ting, vi kan have herinde. Eller ikke, vi kan have, men vi kan tage. Der må der være noget. Okay. Der er lige en ting, der slår mig. Der ligger et kæmpe rumskib derovre, og jeg vælger at svømme ned og samle sten. Det er måske ikke sådan, de fleste bliver gjort. Andre vil måske lige svømme over og kigge på rumskibet og se, om der var noget, man kunne bruge derovre. Men nej, jeg vil hellere over og kigge på sten. Ja, sådan er vi jo så forskellige. Lad os se, det der kan vi bruge. Men indtil videre, det synes jeg har lidt problemer med at finde ud af, hvordan og hvorledes. Men sådan havde jeg det vel også med Minecraft første gang. Wow, prøv at se den her. Stor coral tube. Fedt. Så skal vi ned igen. Hold da op, hva? Wow. Altså, det er meget smukt spil, det her. Det er også bare en lille smule forvirrende. Det må jeg jo nok ærligt indrømme. Bare en lille smule forvirrende. Hvad har vi herovre? Hvad er det der for noget? Var det en hummer? Det var ikke en hummer. Det var noget andet. Så var noget rødt. Jeg tænkte, det må være en hummer. Jeg kunne godt lige gumle lidt i en hummer. Men sådan skulle det ikke være. Det er ikke, nu har vi noget mere af det der. Jeg vil snart over på det skib der. Ja, vi kommer tættere og tættere på. Tættere og tættere på. Jamen det er der ikke. Hvad er det der? Hvad er det der for noget? Hallo? Kom her. Hallo? Hallo? Ja, giv mig det. Der var noget mere herover. Var der ikke noget mere herover? Jeg synes, jeg så noget mere her. Jo, der er den. Yes. Samler de her bravstykker. Jamen, jeg har jo ikke noget at spise. Så siger hun calorie intake recommended. Men
Ser jeg dig lige komme med en dejlig cheeseburger? Nej, det tror jeg vist ikke. Jeg får bare kastet giftige svampe lige i face. Ingen cheeseburger til mig. Så kan du jo godt se, så bliver det jo lidt svært at spise, ikke? ja. Så var der lidt lag. Ja, det må vi jo tage med. Jeg er jo et early access game. Jeg synes, jeg kommer tættere og tættere på den der, men alligevel ikke helt derhen. Jeg ved det. Man kan ikke komme derhen. Lige så snart jeg kommer hen til den, så siger den bare, du må ikke være her. Åh, hvad er det der? Der er noget mere sten. Yes, mere sten. Sådan. Så kan jeg lave mig en stenburger. Sund og nærende. Stenburger. Namme, namme, namme. Radiation detected. Okay, jamen det kan jeg ikke gøre så meget ved. Godt være, det ikke er meningen, man skal være herovre. Men jeg kunne da ikke... Der må der bare være nogle ting herovre. Det jeg tænker. Okay, ja, vi skal væk. Jeg kan godt se det. Det var en dum idé. Mit liv falder, og det er mok på grund af det radiation, det vil. Og nu begynder jeg åbenbart også at have sådan en syge trip. Prøv at se. Blup, blup, blup. Nu er de svampe der i lommen. Det er ikke så godt. Nej. Men det kan godt være, at vi skal tilbage til den kuppel der. Men det der... Jeg har stadig ikke fundet noget at spise. Hvad med de her planter? Kan vi spise her? Det var nogle svampe igen. Ja, men altså, jeg kan ikke få lov til at spise dem jo. Vel? Hvad er det der? Det der, der lyser. Prøv at se. Hvad er det? Quartz. Na. Bit. Jamen, jeg svømmer da bare tilbage til min kuppel. Det skal da slet ikke være det, der skiller os ad med spil. Det skal det da ikke. Nej. Man kan sige, at det eneste, man lige skal vente sig til her, det er, at man kigger igennem den her dykkerhjelm. Det er sådan lidt specielt. Okay, jeg er snart tilbage til den kuppel der. Det er meget smart, at man kan se, at den lige blinker, fordi så er det ikke sådan helt... Så er man ikke helt lost. Det er man ikke. Altså, jeg er 99% lost. Det er mest, fordi jeg ikke rigtig ved, hvordan jeg spiser noget. Og det er ikke quartz. Så vi kan spise noget quartz. Lige ligge hernede og lige gumle lidt på quartzen, og så sige... Så må det også være fint. Så må vi kunne spille videre. Jamen, jeg har jo ikke noget, lille ven. Jeg har jo ikke noget, og du giver mig ikke de burger, som jeg snakkede om, vel? Så må du lige komme ind i kampen, ikke? Jeg kan ikke bare sidde der og sige, spis noget, uden at give mig noget, vel? For sag. For Helgoland der også. Ja. Så er jeg ved at blive hissig. Ja. Hvor er du? Ja, kom her fisk. Jeg har fået at vide, at jeg skal spise dig. Kom her fisk. Fisk, kom her. Nå, jeg må ikke spise fisken. Det må jeg ikke. Nej, der er blevet sagt nej. Nu spørger man en forkert vej igen. Hvor er min kuppel? Det er ikke min kuppel. Derover er min kuppel. Kuppel, jeg har hørt, at jeg skal spise noget mad. Men kære kuppel, der er ikke nogen, der vil give mig mad. Jeg har ikke noget mad. Det er ikke så godt. Jeg har svampe. Kan vi bytte? Måske. Jeg giver dig et par svampe, og så giver du mig en stor dejlig cheeseburger. Måske med bacon på? Lad os se. Okay. Jeg er herinde nu. Jeg har ikke noget specielt. Vi kan gå herind. Det her, hvad har vi noget? Nej. Nede på hotbaren måske? Nej, det kan vi heller ikke. Kan vi smide den op på hovedet? Det kan vi ikke. Nej. Det kan vi ikke. Så må vi bruge den her. Vi må se, om vi kan lave noget personal. Tools. Nej, vi kan lave en flare gun, men det er ikke det, vi skal bruge. Det hjælper ikke at skyde med noget, der lyser. Det gør det altså ikke. Machines. Constructor Seaglide. Beacon. Ikke bacon. Current generator. Strømgenerator. Altså sådan i vandet går ud fra. Jeg ved ikke, hvad man skal bruge det til. Det kan også være, det er mig, der er fuldstændig tabt. Materials. Glass. Silicon. Okay, silicon. Det ved jeg, at man kunne bruge til et eller andet.
Men vi dør lige om lidt, så det er fuldstændig ligegyldigt. Altså, hvad hedder electronics, computer, power cell, battery, core wire. Er der ikke noget, der hedder en lille ovn eller et eller andet? Eller en stor ovn, det er også okay. Nej, der er jeg. Slatter mig ikke noget. En kniv! Yes, en kniv! Vi har en kniv. Okay. Der skal der sag den ene med fangst fisk. Fisk! Kom her, fisk! Jeg har 1% hunger tilbage. Kom her, fisk. Fisk, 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 fisk. Det var også fordi, jeg smed mig over til det der store, lokkende rumskib der. Ikke? Altså, kunne de ikke bare sige, rumskib, der skal du ikke gå hen. Nej, nej, det kan man ikke. Åh, det er den. Kom her. Ja, jeg er jo i gang med at lige at skære mig en fiskebøf, ikke? Jeg skærer mig en fiskebøf, så slap dog af, ikke? Du spillede ikke lige vent, bare lidt. Fald den ikke om? Jeg kan ikke se. Jeg kan ikke se noget. Kom her, fisk. Er du ikke? Jeg tror, jeg er død. Jeg tror, jeg er død. Det er ikke så godt. Enten så pruttede fisk mig i hovedet, eller så døde jeg. Nå, smart. Mistede jeg så mine ting? Jeg har stadig min kniv. Så helt skidt kan det ikke være. Helt skidt kan det ikke være. Nej, okay. Jeg har stadig min kniv. Jeg har stadig min kniv. Sådan. Jamen så, nu har jeg jo 50% mad, så det er jo meget godt. Vi laver noget glas her. Jeg ved ikke, hvad vi skal bruge det til, men det kan da være, at vi kan bruge glasset til et eller andet. Så kan vi lave noget mere titanium her. Sådan. Lad os prøve at se her. Hvad kan vi så lave? Der må være nogle ting, vi kan lave. Personal equipment. En tank. Sådan, så kan vi svømme 50. Hvad står der? 30 sekunder mere. Det er selvfølgelig rimelig godt. Er der andet, som vi måske ikke kan leve uden? Jeg har jo en kniv nu. Det er jo egentlig meget godt. Nå, men hvad? Vi laver den tank der. Ej, hvor er den flot, hva? Har I set den? Se, hvor fancy den er. 75 sekunder kan jeg svømme rundt dernede nu. Så kan I bakke. Så skal vi bare have en fiskebøf. Det må det være, fordi man lige skal svømme rundt med en kniv, og så lige sige haps. Kom her, kom her, kom her, kom her. Nej, fisk, fisk, fisk. Kom her. Kan jeg fiskekald? Hvordan lyder et fiskekald? Det må være noget, eller... Glup, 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 glup. Glup, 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 glup. Glup. Ja, den er død. Den er død. Jeg fik en fisk. Jeg fik en fisk. Kan vi spise den fisk? Det ved jeg ikke. Det ved jeg ikke. Det må jeg finde ud af. Jeg har en fisk. Det var mit fiskekald. Vi prøver igen. Glup, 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 glup. Okay, det skræmte den væk. Det er måske fordi, jeg gør det med forkert accent. Det skal være glød. Glup, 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 glup. Ja, det kunne blive bedre lige. Prøv at se det. Nu er den helt, nu er den helt solgt. Glup, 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 glup. Ej, kom her. Glup, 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 glup. Ja, der var den. Der var den. Jamen, kom til at slå den væk. Kom her. Hvor blev du af? Jeg tror, det er det der, der flyder lige der. Det der, der drejer rundt. Det er den, vi skal have. Sådan her. Kom her, kom her, kom her. Yes. Yes. Sådan. Fik en fisk. Godt. Hvis jeg nu smager mig tilbage til den her kuppel her, så kan det være, at jeg lige kan tilberede den med noget sten og noget glas og sådan lidt, ikke? Og så tror jeg, vi har et sundt og nærende måltid. Readings from the aurora suggest erratic fluctuations in the primary dark matter containment field. A breach of the main drive chamber may cause a cascading quantum flux detonation. Så smider jeg bare med min fisk, åbenbart. Altså, forstår I, hvad hun siger? Fordi altså, jeg kunne godt tænke mig, at måske bare lige på normalt sprog. Jeg forstår ikke helt, hvad det er, hun mener. Cooked food. Okay. Ej, så kan man lige gå ind her og sige, min nye bedste ven, den der, vi kalder den Bjarne. Bjarne der, han steger lige fisken til mig. Og det synes jeg er rigtig pænt af Bjarne, fordi Bjarne, han er super sød. Okay, lad os se her. Hvor har vi... Der har vi noget cooked. Der er noget cooked noget her. Ja. Hvad skal vi... okay, vi skal bare trykke sådan der, så spiser vi. Ej, hvor der... Sådan, Bjarne, mand. Du er da pisse sød, Bjarne. Ikke? For satan, Bjarne. Du er en skatter. Så går jeg ned og finder dig nogle fisk. Nogle flere fisk, Bjarne. Vi skal have nogle fisk. Den der fisk, den skal vi have. Kom her. Okay, det er fordi, jeg glemte det. Glup, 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 glup. Fik den. Og fik den. Ja. Yeah.
Sådan, det er fiskekald. I skal prøve det derude, det virker. Jeg tror, jeg skal prøve det næste gang, jeg tager ud og fisker in real life. Så skal jeg stå og sige... Jeg ved, det virker nu af erfaring. Virker det i Subnautica, så virker det i hvert fald også in real life. Det er sådan, det fungerer. Hvad er det der? Dick Sand. Warning. 30 seconds of oxygen. Ja, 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 ja. Slap nu af, lille ven, ikke? Hvad skal vi kalde hende der? Jeg synes da, hun hunser lidt med mig. Inventory fuld. Nej, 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 nej. Så meget har jeg da ikke i mit inventory. Det er også alle de satans svampe. Ja, ja, ja. Så kommer det lige her. Så må du lige ind i det inventory der. Der er også alle de svampe. Så smider der bare de svampe. Jeg gider da slet ikke have dem, hvis det skal være på den måde. Jeg må bare ikke samle andre ting op. Det må man ikke. Nej. Hvad er det? Hvad er du her? Blup, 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 blup. Kom her. Der var en. Yeah. Yeah, baby. Okay. Nu har vi noget mere mad. Det kunne være, at vi skal samle nogle materialer. Det tror jeg godt, vi kan. Der ligger noget dernede. Nej, det er svampene. Dem skal vi ikke have. Men den der, den kan vi samle. Prøv at se den der. Den er rigtig fin. Den vil vi gerne have. Ja. Har vi andet, vi måske kunne bruge? For eksempel nogle dejlige sten. Lysende sten eller noget. Ja, det kunne da godt være. At vi kunne bruge lidt af det. Ligger der noget af det? Hvad er det her? Jeg ved ikke. Nå, jeg tog det. Venner, jeg samlede det op. Jeg tog en for holdet, jeg samlede det op. Jeg ved ikke, hvad det var, men det er samlet op. Hørte de også det? Selvfølgelig gør I det. I er jo ikke døve. Jeg ved ikke, hvad det var. Det lød bare rimelig... Ja, ja, ja. Hvad skal vi kalde det, hende der? Jeg tror, vi kalder hende Pia. Ja, ja, Pia, vi har hørt dig. Vi må ikke lege i vandet og have det sjovt. Hvad bliver det næste? Vi må ikke spise fiskene. Lyset slukker. Åh, det ligner en and, det der. Hele anden. Lad os bare se. Har jeg samlet nogle nye fancy materialer herinde til Preben, som man kan lave til sjove ting og sager? Materials. Vi kan lave noget silikon. Vi kan lave nogle electronics eller et eller andet. En computerchip, den kan vi snart lave, men jeg ved ikke, hvad vi skal bruge den til. Vi ikke har en computer. Water. Cured food, cured pepper. Ja, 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 det er vi ligeglade med. Nogle tools, kan vi ikke snart lave nogle tools? Hvad skal vi bruge? Kniven, den har vi. Flashlighten, den har vi ikke. En builder. Der skal vi bruge en computerchip, og vi skal bruge et batteri. Okay, det kan være, det er det, vi skal gå mod så. En computerchip, jeg tror, det var herovre electronics. Der skal vi bruge noget... Jeg kan simpelthen ikke se, hvad der står. Jeweled... Et eller andet. Det er fordi, jeg sidder i sofaen, når jeg spiller på et tv, sådan, så nogle af tingene har jeg lidt svært ved at se. Og lige præcis det der, kan jeg ikke se, hvad er. Lad os prøve at se. Materials, det må næsten være herovre. Jeg kan lave noget mere titanium. Magnesium, lead. Enameled, et eller andet glas. Okay, personal. Der har vi været inde. Equipment. Kunne vi lave noget nyt equipment? Det kunne vi ikke. Vi kunne lave en pipe. Det bliver jeg ligeglad med. Og en tank har vi. Vi kan stadig ikke lave nogle machines med. Nej, vi kan ikke lave en skid, ja. Nå, vi laver noget mere silikone. Ja. Så laver vi noget titanium. Ja. Selvfølgelig laver vi titanium. Titanium ingot. Lad os prøve at lave nogle af dem. Det kunne da være, at vi kan få et eller andet ud af det der titanium, så. Det kunne da være rimelig cool. Vi kan bygge en lille blok af titanium, og så sige, her sidder vi og spiser fisk. Jeg kan godt høre, at jeg måske har misforstået spillet lidt, men jeg gør, hvad jeg kan. Jeg gør, hvad jeg kan. Jeg har godt nok meget titanium, og. Hold da op. Nå, så kan vi lave nogle ingots. Lad os prøve at se. Okay. Ja, ja, ja. Computer chip. Okay. Ja, det må vi ikke få. Vi kan lave noget cured... Næh, det kunne vi ikke. Det er jo... Cooked Gary Fish. Nice. Gary Fish. Oh yeah, Gary. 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 Tools? Ej, det er stadig den der skide kniv. Machines. Oh,
en constructor, så mangler jeg bare en power cell. Bare en power cell. Man laver en power cell. Jeg er helt sikker på, at der sidder nogen derude og håner mig lige nu. El, du skulle ikke have lavet det om til titanium ingots. Du skulle have puttet det i vandet og så droppet det spil. Jeg ved det ikke. Jeg kan nok lade være med at håne. Power cell. Battery gang 2. Der skal vi bruge kover over, og vi skal bruge alt muligt andet gøjl. Hvis jeg nu lige prøver at gå ind her igen. Journal. Det er fedt, hvad man gør. Constructor. Korridorer. Hvis jeg kan ikke rigtig trykke på de her, så er det jo lidt svært, ikke? Ej, altså. Tosset spil. Tosset spil. Og der skal stadig ikke ske noget herovre. Selvom den her. Nej, det hjælper ikke at slå den med en kniv. Jamen dig. Nej. Nu har vi prøvet af erfaring, at det hjælper altså ikke at slå med en kniv herinde. Nå. Men vi kan da svømme ned og se, om der er nogle andre materialer, vi kan bruge. Vi ved at svampen, dem kan vi ikke bruge til så meget. Nej, det kan vi nemlig ikke. Men der er der noget. Hvad er det der? Og det er det, jeg troede, der var en hummer. Uh-huh. Sådan. Jeg ved ikke, hvad det er, jeg samlet op. Kan vi se det? Det kan vi nok godt, hvis vi går herind. Det er Jeweled Disc Place. Det er muligvis det, jeg skal bruge, som jeg ikke kunne læse. Fedt. Nå, men det kan da være, vi skal rende rundt og slå lidt med kniven og se, hvad vi så kan få. Den der kunne vi samle op. Kan vi slå på noget andet her, måske? Okay, det gør ondt at slå på sådan en. Hvad er det der? Jeg ved ikke, hvad det er, men det er mega sejt. Ja, vi må over i hytten og kigge en gang. Det må vi da. Over i hytten og kigge. Over til Helldæren hytten. Indtil videre, så synes jeg, det er et meget cool spil. Jeg ved ikke rigtig, hvordan der ledes, jeg gør. Men vi lærer det undervejs. Jeg er sikker på, at der sidder kloge mennesker derude, der kan sige, det er helt forkert, det du gør. Lad os bare se her. Resources. Materials. Nå, vi kan lave noget mere titanium. Det er altid noget. Titanium, det mangler vi jo også. Mere titanium. Vildere titanium. Kom så. Kan man ikke bare sige, lav alt det titanium-præb? Bag dem, lav titanium. Okay, lad os bare se her. Electrical. Power cell. Okay, vi har dual disk. Vi mangler quartz for at lave en computer chip. Det kan vi heldigvis svømme ud og finde. Personal tools. Hvad er det, jeg har samlet op her? Lad os lige prøve at åbne inventory en gang her. Hvad er det der? Floater. Nå. Cool. Så flyder vi. Ja. Okay, det gør åbenbart ondt. Det ramte den. Yes, men det er også lige meget, fordi jeg skal ud og have noget quartz. Quartz. Tror du, vi kan slå på den der? Det kan vi da. Vi gør det. Fik jeg lige noget der? Coral chunk. Det gjorde jeg da. Og der har vi noget quartz. Ser I det, venner? Quartz. Dejlig quartz. Det er det, vi skal have. Quartz er vejen frem. Det er... For Helgoland, Pia, ikke? Nu har vi det lige så sjovt, ikke? Skal du komme og udlægge det hele, vel? Jeg er i gang med at samle de der lysende sten til Preben. Så skal Pia altså ikke komme og sige nej. Nå, her. Ja, man har kun sjovt. Det er sjovt, man selv laver. Exhibit characteristics consistent with total degradation of the dark matter containment field. Prøv nu at høre, Pia. Du bliver nødt til at domme det lidt down, fordi det der, det forstår jeg altså ikke. Jeg forstår det ikke, Pia, vel? Det giver ingen mening, vel? Nada mening. Men nu har jeg lavet en computerchip, ikke? Så tror jeg vist nok lige, at det er mig, der bestemmer her, du. Lad os prøve at se her. Det kan være, at vi kan opgradere hendes stemme, så man får sådan noget en lidt mere fancy stemme. Så kan vi lave
kompas, termometer. Det er altså fuldstændig ligeglad med lige nu. Kunne jeg ikke bygge en maskine lige om lidt? Nå, det var en powercell, vi skulle bygge jo. Det var en powercell. Den skulle have nogle computerchips, eller den skulle have nogle batterier, eller... Jeg kan simpelthen ikke finde ud af det her. Det er jo mega forvirrende. Tools, ja, det har vi. Var det her over electronics? Computerchip. Der mangler vi noget... Noget det der... Åh... Silver ore, står der det? Det kan godt være, der står det. Power cell, der mangler vi battery gang 2. Battery, der mangler vi red. Er det mushroom gang 2? Og noget kobber ore. Ja, det synes jeg altså. Godt lige. Og lige være lidt nemmere engang, men det er. Har vi ikke noget mad? Kan jeg ikke spise noget mad? Jeg er jo tydeligvis sulten, ikke? Hvor er min mad? Decomposing cooked. Spiser den alligevel. Er der bare ligeglad? Ja. Alt det her titanium, kan vi... Har vi ikke en boks, vi kan lægge det ned i, måske? Altså, jeg synes det snart ikke, jeg har mere... Jeg har ikke mere plads. Hvem er den her? Kan vi bruge den? Kan vi ikke lægge noget derinde? Kan vi ikke? Nå. Hvem er dig? Kan vi bruge dig til noget? Helt ubrugeligt sted, det her. Præben, bygge mig nu en kasse, som jeg kan have tingene i. Var der ikke et sted, man kunne... Det var electronics, survival. Det var ikke det her. Personal equipment. Var der ikke en kasse, man kunne bygge et sted? Synes jeg, der var. Builder. Var det builderen, den der? Altså, der er jo alle de her spændende ting, men vi kan ikke bruge dem til noget som helst. Hvad med herinde i journal? Kan vi lave noget herinde fra nu? Kan vi heller ikke. Jeg ved ikke rigtig, hvad vi så skal gøre. Vi kan lige gå op en gang her. Der er meget mørkt. Nå. Det er ikke så godt. Det er ikke så godt. Det synes jeg altså ikke. Men jeg kan hoppe en gang. Men jeg tror ikke, det hjælper så meget. Det er også det dumme skib skyld. Hvorfor skulle du også styre det ned? Ikke? Hvordan? Oh. Jeg blev kastet med dig. Yeah! Sådan. Vi mangler noget kover. Jeg ved ikke, hvordan kover ser ud. Jeg ved ikke, hvordan vi får kover, men here we go. Kom her, kover. Lad os se en gang. Det der, det skal bare have en tur med kniven. Så kommer der kover. Så vælter det ud med kover. Er det dig, der har kover? Eller er du bare en svamp? Du har ingenting, åbenbart. Nej, ingenting. Men det der, det er en... Ja. Du er en lysende fisk. Glup, glup, glup. Glup, glup. Jeg er sulten. Sådan. Tak. Tak, lysende fisk. Du er en skatter. Hvad er det der? Cut. Deep wine. Pia, nu slapper du lige af, du. Jeg tror, vi fik den der til at flyde op. Kan vi lige samle noget af det her? Kan vi godt. Pia, du behøver ikke være så empty hele tiden. Vi hygger, ikke? Vi hygger. Jeg fik jo besked på, at jeg skulle klippe den der løs. Ja, ja, ja. Det værste, der kan ske, er jo, at jeg kommer tilbage ind i hytten, ikke? Det går vel nok. Okay, vi har fået den der løs. Har vi ikke fået den løs? Hvorfor i alverden skulle jeg cutte dig løs? Hvad har jeg? Får jeg noget af det der? Eller hvad? Coral chunk, creep mine place. Nå, det er mad. Okay, det er mad åbenbart. Nå. Men det er jo ikke kover, vel? Det er jo ikke kover. Ej. Vi skal bruge det kover der. Kover, kom her, kover. Nu giver vi lige et skud mere. Og så ser vi, om der ikke er noget kover. Jeg er sikker på, at hvis jeg gør et eller andet, så kommer der kover. Tror jeg, man kan slå en prutte der? Der kommer luftbobler herfra. Det der. Er det kover? Det er ikke kover. Er der kover hernede? Kover? Kover? Anyone? Kover? Jellyfish? Okay. Det går, vi bare skal holde os væk fra dem der.
Det er nok ikke lige sådan, man gør, åbenbart. Så tager jeg lige noget mad her, fordi det er mad altid godt. Lad os prøve at se. Warning. 30 seconds of oxygen remaining. Ej, ej, hvad er det? Ikke smide den der væk, nej. Hvad er det der? Prøv lige at se. En af det. Jeg ved bare, at jeg skal op og have noget luft hjem lidt, for ellers så bliver Pia møghamrende sur. Sådan. Mm. Det kan også være, at vi bare lige skal gå tilbage til Preben derovre, og så lige lave status-check, og så måske runde den her episode af. Så kan det være, at der kommer en anden episode, hvor vi muligvis finder det kover der, for jeg kan da godt nok ikke finde ud af, hvor man får kover fra. Det er ikke helt optimalt. Det må jeg da nok være ærlig omkring. Men jeg har da trods alt Preben derinde. Og Pia, hun er der også efter mig hele tiden, så... Det er da ikke, fordi jeg er helt ensom her på den her ting. Nå, noget resource materials. Vi kan lave noget glas, vi kan lave noget silikon. Sådan, vi laver noget glas. Jeg har hørt, at glas det er godt. Vi laver noget titanium ingot. Det har jeg også hørt, det er rigtig godt. Det har jeg hørt. Det er ikke sikkert, at det er rigtigt. Kan ikke lave noget af det? Kan ikke lave noget af det her? Jo, vi kan lave en cooked fish. Sådan. Tak, tak Breben, tak. Hvad med herovre? Har vi noget her? Har vi noget her? Vi kan lave en ny tank. Jeg har en tank. Eller et kompas. Det skal ikke bruge til noget. Tools. Readings from the aurora show severe instability in the primary drive core. The central dark matter reactor will reach a supercritical state in T minus 10, 9. Okay, det her det skal vi lige se, hvad der sker. Springer det hele luften nu? 5 4 3 2. Siger det bum? Der var sgu ikke meget galt, hva'? Oh, hvad sker der? Hvad sker der? Venner, hvad sker der? Tror du, det var den derovre, der sagde bum? Hm? Ja, ja. Fair nok. Men det er også okay, at den siger bum. Jeg kunne alligevel ikke komme derind, jo. Nå, jeg vil sige tak, fordi I så med. Kunne I lide det her Subnautica noget? Smid det et like. Kunne I ikke lide det, smid det et dislike. Og husk nu, hvis I kunne lide det her spil, så giv det til kende i kommentarerne, og så vurderer jeg sådan lidt hen ad vejen, om vi måske skal lave en lille serie ud af det. Anyways, ja, kommentarerne. Fortæl alt, hvad I synes om det her. Kom med gode råd og så videre, så kan det være, der kommer et nyt afsnit. Ellers så vil jeg bare sige, pas på selv indtil næste gang. Hej hej.